at forberede, hvad jeg skulle sige i dag, der faldt mine øjne på et ord, som jeg tænkte, okay, jeg skriver det lige ned. Jeg kan nok bruge det. Men efterhånden, som jeg havde arbejdet med min tekst, så fandt jeg ud af, at du kan ikke bruge det ord. Men det kan jeg alligevel. Fordi at i det ord er der, fordi du ikke greb chancen, da Gud kom til dig. Hvad skete der så? Jesus han græder over Jerusalems vantro her på et tidspunkt. Og der lyder det så, han siger til dem, de vil jævne dig med jorden og knuse dine indbyggere, fordi du ikke greb chancen, da Gud kom til dig. Og jeg synes, i dag er det faktisk noget af det samme. Det har allerede været fremme om at gribe chancen. Der vågnede jeg lidt op og tænkte, hov, gribe chancen. Der er lige noget med det her ord. Jeg tror, at Gud taler til os i dag om, at vi skal gribe chancen. For Gud er her. Jesus er her midt i blandt os. Og der er noget, han vil. Han vil forandre noget i vores liv. Han vil gøre en forvandling. Han vil skabe os, så vi må leve med ham i fred og ro og tryghed. Uanset alt andet ude omkring os, så er det hans ønske, at vi skal leve i fred og tryghed med ham. Men jeg vil også læse et ord fra omkring Palmesøndag. Efter opholdet hos Zakæus fortsatte Jesus og hans følge vandringen op mod Jerusalem. Da de var i nærheden af landsbyerne Betfage og Betania ved det bjerg, som hedder Oliebjerget, kaldte han på 2 af sine disciple og sagde til dem, gå hen til den landsby, I ser foran jer. Når I kommer derhen, vil I finde et æselføl, som endnu ikke har været brugt som ridedyr. Det står bundet, men I skal løse det og bringe det herhen. Og hvis nogen spørger jer, hvorfor gør I det, skal I bare sige, Herren har brug for det. De gik så derhen og fandt æselfølget, nøjagtigt som Jesus havde sagt. Da de var ved at løse følget, kom ejerne. Hvorfor løser I følget? Råbte de. Herren har brug for det, svarede disciplene. Så fik de lov at tage følget, og de førte det til Jesus. De lagde deres kapper over ryggen på det og hjalp ham op. Mens de gik afsted, bredte folk deres kapper ud på vejen foran Jesus. Og da de nærmede sig det sted, hvor vejen begynder at gå ned ad Olivenbjerget, eller Oliebjerget, mod Jerusalem, begyndte hele følget af disciple at råbe højt af glæde og lovprise Gud, for alle de under, de havde set ham gøre. De råbte, velsignet være kongen, den konge, som kommer i Herrens navn. Fred fra himlen og herlighed fra det højeste. Men nogle farisæer i folkemængden sagde til Jesus, Mester, sig dog til dine disciple, at de ikke må sige sådan noget. Jesus svarede, hvis de tier, vil stenene råbe. Det er selve budskabet til Palmesøndag. Et dejligt budskab. Egentlig så tænkte jeg lidt over, hvad er det egentlig, at Gud vil vise os i det. Og vi kan finde mange ting, som Gud vil vise os i det. Men jeg tror egentlig også, at det er fordi, det er et tidspunkt, hvor Gud viser, I har brug for at tilbede mig. I har brug for at tilbede mig, for i det øjeblik, at vi tilbeder Jesus, der er det, at vores byrder falder af skuldrene. Før, da vi tilbad Jesus, der tror jeg, at jer, som gik rigtig ind i tilbedelsen, oplevede, at byrderne faldt af skuldrene. Men tilbage til Jerusalem. Jeg har faktisk været på den rute, som Jesus han gik. Og jeg vil sige, det var en fantastisk oplevelse. At gå der og tænke på, her har Jesus været før. Og jeg vil ønske, at vi alle sammen kunne tage en tur ned til Jerusalem. Prøve at gå en tur oppe fra Oliebjerget. Gå ned ad det stejle bjerg, som det snor sig derned. Kom forbi Getsemane have. Og videre ned og komme til Østporten ind til Jerusalem. Det er fantastisk. Meget fantastisk. Men det var det også dengang, da Jesus var der. Folk var stimlet sammen for at få et syn af Jesus. Bare se ham. Og som nation, så kan vi også godt lide, at der er nogle optog eller et eller andet. Jeg kan huske på et tidspunkt, at dronningen kom til Helsingør, og hun skulle sidde og vente nede på havnen på
det svenske kongepar, en kongefamilie. Og hun sad der i et telt, der var sat op rigtig smart, for det var bidende koldt. Jeg stod der med mine børn og Kent, og vi stod der og ventede, og langt ude kunne vi se, nu kom skibet over fra Sverige, som bragte den kongelige familie til. Da de endelig nåede frem, ja, det var jo kun et øjeblik, der så vi dronningen og de svenske kongelige. Det var fantastisk bagefter. Tænk, dem har vi set. På samme måde har det været, at da Jesus var på vej, der rygtedes det overalt. Jesus er på vej mod Jerusalem, og folk var strømmet til Jerusalem fra det meste af verden for at være til stede i påsken. Der var også en flok, som havde fulgtes med Jesus oppe fra Betania. De havde gået sammen med ham på vej derned. Og da de mødte den anden flok dernede i byen eller på vejen derned, så blev de efterhånden at man ikke kunne se forskel på flokkene. Nu var de pludselig en stor gruppe mennesker. De her mennesker, de stod alle sammen og ventede på Jesus. Men de havde et forskelligt mål, en forskellig ting. Hvorfor var de kommet? Nogen var kommet, fordi de var nysgerrige. Det er der også her i dag. Nogen er nysgerrige og skal se, hvad er det, der sker. De er nysgerrige for at se. De havde hørt nemlig om, at Jesus havde oprejst Lazarus fra de døde. Hvilken sensation! Tænk, hvis det skete her. De havde hørt om, hvordan Jesus havde helbredt de syge. De lamme kunne gå, de blinde kunne se, og de døve høre. Nu var de der for at se Jesus, som han kom der. Ville der ske en sensation? Det minder mig egentlig om en gammel historie, om en gammel missionær. Ham og hans kone, de havde været i Afrika i cirka 40 år. Nu var denne her gamle missionær på vej hjem fra missionsmarken, hjem for at blive pensioneret. Hans kone og hans 2 børn var allerede stedt til hvile ude midt i Afrika. Som han kommer ud af flyet, så ser han en gruppe mennesker, der står derude. Der er musik, der er en råben af glæde og begejstring. Der er nogen, der står med flag og vinker. Der er skilte, velkommen hjem. Og den her missionær står og ser det. Fantastisk. Et øjeblik, tænker han, det må være mig. Men et øjeblik efter kom der en anden meget kendt person ud fra flyet, og det var ham, al denne her hyldest var til. Den gamle missionær stod og kiggede. Nej, det var altså ikke til ham. Og et øjeblik stod han og fik lidt ondt af sig selv. Han havde stået der og ventet, om der dog var nogen, der ville komme og byde ham velkommen. Så kontrasten på det her fantastiske skue for det ene hold, der havde en masse, der bød velkommen, og så ham selv, var rigtig, rigtig stor. Det var næsten mere, end den gamle missionær kunne bære. Fra det øjeblik, hvor han havde ondt af sig selv, sagde han, Far i himlen, hvorfor? Jeg har tjent dig trofast og i så lang tid. Jeg lagde mærke til det her lille ord i fortællingen. Jeg har tjent dig trofast. Det er der hemmeligheden er, at når vi tjener Jesus, at vi er trofaste. Men han har været trofast i så lang tid. Jeg venter ikke så meget, men er det forkert, Far i himlen, at der er nogen, der kommer og byder mig velkommen hjem? Og næsten, som om Gud havde råbt, kom der et svar til ham. Men min søn, du er ikke kommet hjem endnu. Og det er nemlig rigtigt. For denne her verden er ikke vort hjem. Vi er bare på gennemrejse. Og som Guds børn, så vil vi en dag høre Jesus sige, velgjort, du gode og trofaste tjener. Kom ind til din Herres glæde. Tænk, hvor fantastisk, når det her sker. Velkommen hjem, du gode og trofaste tjener. Kom ind til din Herres glæde. En gang imellem kunne det være dejligt, at nogen kommer og lige giver os sådan en lille, der var lyd på, klap på skulderen. Ej, var det godt, det du har gjort der.
Nej, hvor er det godt at opmuntre, og lad os opmuntre hinanden. Vi vokser alle sammen, når nogen siger, at vi har gjort et eller andet godt. Og jeg tror, vi har brug for det. Og jeg tror også, at det var det, Jesus, også en del af det, der skete palmesøndag. At Jesus lod sig hylde, fordi at der ikke var noget forkert i det. Han blev hyldet på hans triumferende gang ind til Jerusalem. Og folk fik en anledning til højlydt at tilbede og prise Gud. Mange af de mennesker, som nu var kommet, stemte sammen for at se Jesus, de var jo kommet med nysgerrighed. Men alle deltog nu i at byde Jesus velkommen under stor jubel og begejstring. Og de råbte Hosianna, velsignet være han, som kommer. Hosianna, du er søn af David. Og ordene Hosianna betyder på hebraisk frels nu. Men det kan også være næsten det samme som Gud bevarer kongen. Med Jesus som deres konge, som Israels konge, så folket allerede nu, at det ville være et spørgsmål om tid, inden trompeterne ville lyde, og lyde til, at hæren skulle kalde sammen. Og nu ville den jødiske nation endelig blive ført til den længe ventede sejr over romerne og den øvrige verden. Det var det, den store mængde tænkte på. Men hvad var det, at Jesus ville? Var det konge, han skulle være? Eller hvad var det? I denne her situation kunne det jo være godt for Jesus at tale til alle de her, særligt de nysgerrige, der aldrig havde hørt ham før. Men det var umuligt. For alle folk var jo så opstemte. Det var så højlydt, alt hvad der foregik, så det var umuligt at få dem dysset ned. Derfor måtte Jesus finde på et eller andet. Noget, som folk så kunne se. Og han sendte bud for et æselføl. Og kom så ridende på det. En dramatisk opfyldelse af profeten Zakarias' ord. Det, der er det gode ved Bibelen, det er, at mange gange finder vi passager, hvor det er profetisk, der bliver tilkendegivet, at det og det vil ske senere hen i historien. Og hvis vi ser, hvad profeten Zakarias han skriver. Zakarias er den næst sidste bog i det gamle testamente. Og jeg kan fortælle, at hans profetiske tjeneste startede 520 år før Kristus. Og lyt her, der står, fryd jer og råb af glæde, Jerusalems indbyggere. Se, jeres konge er på vej. Han kommer med retfærdighed og frelse, og han er ydmyg og rider på et hanæsel. Det er et æselføl. Denne her passage fortæller nogle ting omkring Jesus, og hvorfor det er så vigtigt med det her optog. Læg mærke til, at Zakarias han profeterer, se, din konge kommer til dig. Hvad kommer han med? Han kommer med retfærdighed og frelse. Det her optog, det var ganske nøje annonceret 520 år før det skulle ske. Og det blev opfyldt ved, at først verden var forberedt på, at det ville ske. At Jesus ville komme som deres Messias, og han ville være kongernes konge og herskers herre. Det viste også, at Jesus var en helt speciel Messias. Når vi tænker på et æsel, så synes vi, at det er et ret beskedent dyr. Men i Østen har det en helt anden status. I Østen blev det brugt til at bære konger, prinsesser og dommere, eller hvad det nu kunne være af sådan lidt højere folk. Hvis en konge kom ridende på et æsel, så betød det, at han ville komme med fred. Hvis kongen kom ridende på en hest, ville det betyde, at nu ville han gå i krig. Jesus opfylder profetien med, at han kommer for at bringe fred. Han kommer ikke for at føre krig, for han kommer på et æsel. Og det betyder, at han kommer for at bringe fred. Fred er et ord, der kan bruges på mange måder, fandt jeg ud af forleden, da jeg hørte nogen sige noget om fred. Det kunne betyde fred
med de folk, man er omkring, men det kan også betyde, i mit tilfælde betyder det meget for mig, at jeg har fred herinde. Jeg kan da producere en masse tanker. De er ikke altid lige positive, det må jeg bekende, og det er ikke godt, det vil jeg også sige. Men jeg hørte et yngre par, der en dag sad og fortalte mig, ja, det kan godt være, at vi har mange problemer. Og når vi sidder og snakker sammen, jamen så kan vi rigtig trække hinanden ned med vores problemer. Ja, for har du ikke hørt? Og ved du hvad, så skete det, og hun sagde bare det der. Og vi kender det nok, de fleste af os. Det er vel ikke alle, der sidder og synes, ej, hvor er det herligt i dag. Men det kan jo ske for nogle af os, at vi får en negativ morgen. Der siger denne her unge kone, men nu har vi lavet en aftale. Vi har aftalt, at hver morgen vil vi finde 3 gode ting hver, vi vil fortælle hinanden om. 3 gode ting. Og det var med til at løfte denne her fornemmelse. Det kunne være, at de får lettet nogle af deres problemer. Jesus kommer ind i verden med ydmyghed. Han kommer med kærlighed, og han kommer med fred. Hvor har vi brug for kærlighed? Vi hørte jo lige ham der. Hvad er nu, han hed X-Factor? Hvad er det nu? Hvad sagde du? Blackman. Ja, nemlig Blackman. Pludselig rejste han sig op. Jeg plejer at sige, ja, Blackman. Jeg lytter meget til, hvad han siger, fordi nogle gange så er det virkelig grimt og slemt, det han siger. Men andre gange, så er det også morsomt. Pludselig rejser han sig op. Verden har brug for kærlighed. Verden har brug for kærlighed. Og jeg sagde, yes. Du har fuldstændig ret. Han har fat i noget af det rigtige. Jeg ved ikke rigtig, hvad han egentlig lever for, eller noget som helst. Men han har fat i noget af det rigtige. Verden har brug for kærlighed. Hvor finder vi kærlighed henne? Der står, at Jesus kom ydmygt ridende på et æsel for at bringe fred, for at bringe kærlighed. Han er ikke kommet for at føre krig, men han er kommet for at bringe kærlighed. Lad os se, hvad det kan koste at følge Jesus. De her æselejere, de havde jo købt det her æsel. Og vi kan se ud af det, Lukas han skriver, så ser det ud til, at de er flere om at eje æslet. Og det betyder, at et æsel er en dyr ting at købe. Det er jo ikke sådan, at hvis vi køber en bil, så deler vi den med en hel masse. Normalt ikke. Så skal hurtigt i slåskamp. Hvem er det nu af os, der ejer den bil i virkeligheden? Ikke. De her æselejere, de har købt det her æsel. De har slået sig sammen. De har fundet et rigtig godt et af det bedste, de kunne finde. Det har sikkert været dyrt. Og så var det et æselfølge. Aldrig nogen havde reddet på det før. Hvordan må Jesus egentlig vidste lige præcis, hvor det æsel var henne? Har han gået op og ned ad gaderne? Har han gået gang på gang og set, der står der et æselfølge bundet? Har han set det og vidst det? Har han måske talt med æselejerne om det og sagt, det var dejligt æsel, I har der. Det æsel, det kan jeg godt bruge en dag. Han har måske ved denne her handling forberedt de her æselejere, at der kommer en dag, hvor jeg har brug for det her æsel. Men uanset hvordan det end er sket, så ved vi, der kommer et tidspunkt, hvor Jesus siger til sine disciple, gå hen til den landsby, der ligger foran jer, og der skal I finde et æsel bundet. I skal løsne fortøjningen. Og hvis der kommer nogen og spørger jer, hvad I gør, skal I sige, Herren har brug for det. Hvis nogen kommer og vil hugge min nye bil, så kan jeg fortælle jer, hov, stop lige der, stop. Hov, hvad skal du med den? Og jeg tror, æselejerne har gjort det samme. Hov, hvad er det, I har gang i? I tager vores æsel. Ja, må ikke de er kommet med køller og alt muligt, måske. Hvem ved, hvad de har gjort? Men i hvert fald har de været lidt ops på det her, at æslet bliver taget. Men Jesus havde jo sagt til sine disciple, I skal bare sige, Herren har brug for det. Og det gjorde de, og æselejerne lod dem få lov til at tage det. Æsler var en meget værdsat ejendom for de her folk. Det var beregnet til at transportere. Det kunne transportere deres tunge ting, som de ikke selv kunne bære. Det var beregnet som et rigtig godt lastdyr. Det blev også brugt blandt andet til at trække bondens ploge. Altså var det et meget vigtigt
en vigtig ejendom. Hvis ikke jeg har min bil, kan jeg tage en bus. Det kunne de her ikke. De kunne ikke gå ud og tage en lastvogn i stedet for at køre. De havde det her æsel. Det betød så meget for dem. Men de var villige til at lade Jesus have det. De gav ham lov til at tage det. Og med denne handling gav de dette æsel fra dem. Det bedste, de havde, det mest dyrebare, det mest nødvendige, det lod de Jesus have. Hvad er det vigtigste i dit liv lige nu? Hvad er det vigtigste? Hvis du spørger dig selv, det kunne godt være, det er dine penge. Det kan være dit hus, dit sommerhus. Det kan være dit fjernsyn. Eller det kan være hvad som helst andet. Det, som er meget dyrebart for dig. Hvad vil du gøre, hvis Jesus siger, jeg har brug for det? Det, du kommer frem til, det vil være noget, som vil fortælle en hel del om dig selv. Hvor er dit hjerte? Er dit hjerte på de ting, vi ejer, på materialistiske ting? Vi har en afgud i Danmark. Det er en materialistisk Gud. Eller er du parat som æselejerne at sige, min Gud er Jesus Kristus. Han lever, og det er ham, jeg vil tjene. Det er ham, jeg vil give mit liv til. Jeg vil sige, brug mig, Jesus. Brug mig i din tjeneste. Og det kan betyde, at det koster dig at blive brugt. Æselejerne gjorde det. De var parate. Hvor er vi? Eller holder vi vores ting tæt ind til os? Jeg har da ikke mere, end jeg har brug for. Okay, men dit liv, spørger Jesus efter. Jesus elsker dig, og han ønsker hele sit hjerte, at du vil følge ham. Du vil være hans disciple. Hvis vi kigger lidt på æslet. Æslet spiller en meget vigtig rolle i Bibelen. Og jeg vil bare tage 2 ting, hvor æslet er blevet nævnt i Bibelen. Og det var et æsel, som bar Maria fra Nazareth og til Betlehem. Og i den sidste del af Jesu liv, der var det et æsel, som bar Jesus på hans indtog til Jerusalem. Hvorfor ikke en hest? En hest er et smukt dyr med en blank, flot pels, når solen skinner på den. Den har en smuk manke, som bølger blidt i vinden, eller når den bevæger sig. Den har lange, smukke ben. Det betyder, at den kan løbe hurtigt, den kan løbe langt. Den har bløde øjne, og den har en lyd, som udstråler kraft og styrke. Hvorfor skulle det så være et æsel? Halen er ikke børstet, og dets ører, hvad med dem? Jeg gemmer mine under håret. Ørerne er for store, de er for slatne, det er mine så ikke. Men de er for slatne, og hvis den giver lyd, så kommer vi til at le af det. Men selvom æslet jo ikke var noget særligt, det var ikke noget, vi syntes, der var noget ved. Tænk, så var det blevet valgt til at bære Jesus. Hvor fantastisk, uanset hvordan vi er. Der er ingen af os, der er for dårlige. Der er ingen, der har for store ører eller noget som helst. Fordi Jesus, han ser på vores hjerter. Han ser på mulighederne i os, hvad vi kan bruges til. Og han ser æslet. Og æslet er god til at bære. Så æslet er godt til at bære. Så det er æslet, som i denne her dag bliver brugt. Og som æslet kommer frem på vejen, der var blevet lagt kapper over æslet. Der bliver lagt kapper ud på vejen, hvor Jesus kommer frem. Jesus var på vej i sit optog. Folk jublede og priste Gud. Alt var fantastisk. Og det her var æslet med til. Det var en fantastisk oplevelse. Her var Jesus. Folk råbte Hosianna. De spredte deres kapper ud. De priste Jesus. De jublede for hans åsyn. De råbte,
kongernes konge og herrenes herre. Det er den Jesus, som vi hylder palmesøndag. Jesus, som kommer også ind i vores liv. Men der var en lille historie om æslet. Æslet vågnede næste dag, og dets tanker, det havde været omkring det her at bære Jesus. Være med, hvor der skete noget. Og æslet tænkte, okay, nu går jeg en tur ind i byen. Jeg glæder mig til, at folk skal juble, når jeg kommer. Og æslet kom hen imod, hvor folk stod ved brønden. De trak vand op nede fra brønden. Og da æslet stod der, skubbede de lidt til det. Vi skal være her. Æslet var lidt vred indeni. Hvad er det, I gør? Kan I ikke huske, det var mig i går? Der var der. I går, hvor er kapperne henne? Men der skete ingenting. Æslet var vred. Okay, nu går jeg ned til markedspladsen. Dernede, der er de gode folk. De vil kunne huske mig. Og æslet kommer på vej ned ad markedspladsen og kommer helt derned. Ingen lægger mærke til æslet. Æslet siger nu, hvor er jeres palmegrene? Hvor er det? Hvorfor har I slet ikke set, hvem jeg er? Men ingen lægger mærke til æslet. Æslet går tilbage, og dets mor må trøste det her æsel og sige til det, du havde Jesus med dig i går. I dag er du alene, og det gør hele forskellen. Er det det, der er i vores liv? Er vi som de her mange mennesker, som stod og råbte til Jesus og hyldede ham? Det ene øjeblik var de med, de var begejstrede, men næste dag, der vendte de ryggen til det hele, ligesom farisæerne havde gjort. Eller gik de med et stykke hen ad vejen? Og det er faktisk vigtigt for os alle sammen at tænke over, går vi med Jesus et stykke hen ad vejen, mens det er nemt? Og så pludselig kommer vi ud i den virkelige verden, hvor vi siger, nej, det her nu. Og de glemmer Jesus. De korsfæster Jesus en gang til. Er det det, vi er ude i? Eller er vi ude i, at vi vil være med til at hylde Jesus med palmegrene i hænderne og sige, velsignet er Jesus. Palmesøndag har et budskab for os i dag. Jesus kommer forbi, og han siger til dig, Herren behøver dig. Hvad vil du gøre? Vil vi vende os bort? Eller vil vi som æslets ejere sige, ja, vi er parate. Vi er parate til at være med. Vi er parate til at gennemføre optoget nøjagtigt, som Zakarias gjorde, som Zakarias havde profeteret 520 år. Gud ønsker at ændre og forvandle os og give os en ny fremtid. Vil du invitere ham ind i dit hjerte og i dit liv i dag? Vil du være trofast og lydig over for ham? Vil du lade ham